Hey, jamen hvad så YouTube, og velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor det i dag er blevet tid til en lille snak omkring Battlefield og Call of Duty, fordi som de fleste ved, så er det næste Battlefield-spil blevet afsløret, som kommer til at foregå i Første Verdenskrig, og internettet er egentlig gået fuldstændig amok over det her spil, og Call of Duty har godt nok fået en omgang verbale tæsk, og jeg indrømmer da gerne, at Battlefield 1 ser umiddelbart langt bedre ud end Infinite War. Jeg vil lige vise traileren på skærmen nu i tilfælde af, at du ikke har set den. Og det som DICE valgte at gøre i år, var noget Call of Duty-serien ikke har været villig til at gøre i mange år. De lyttede faktisk til communityet. Og ja, det kan jo lyde helt underligt. Men DICE valgte at gøre det, som spillerne gerne ville have. Folk er trætte af alt det her fremtidsskøjl, som foregår i FPS-verdenen PT. Så nu kommer vi altså helt tilbage til Første Verdenskrig. Og timingen, den er helt perfekt. Det kunne næsten ikke være bedre, fordi samtidig med Call of Duty bevæger sig rigtig langt ind i fremtiden. Og ud i rummet kommer Battlefield lige og gør det, som folk de har efterspurgt så længe, og går tilbage i tiden. Og i det her tilfælde til Første Verdenskrig, som jeg i hvert fald synes er super fedt. Og her der må man også bare sige, at communityet i den grad er enige med mig. På Infinite Warfare's reveal trailer er der pt. Omkring 1,5 millioner dislikes og kun ja, 280.000 likes eller sådan noget. Og det her antal dislikes, det stiger hele tiden, det er helt utroligt. Og traileren er lige nu på 5. pladsen over mest dislikede videoer på YouTube. Det er virkelig, virkelig sindssygt det her. Til sammenligning har Battlefield's reveal trailer hele 1,1 millioner likes og kun små 20.000 dislikes, samt flere samlede visninger på traileren. Tallene her taler sit eget tydelige sprog. Call of Duty får det rigtig svært i år. Battlefield virker umiddelbart som det bedste spil. De har fuld communities anvisninger, og det ser altså også ud til at give pote. Det er klart, at det er for tidligt at sige, hvad for et spil, der bliver det bedste. Før man kan sige det, så skal vi ligesom se rigtig gameplay fra de to spil, og ikke kun bare en trailer. Men hvis man kigger ud fra traileren, så må man sige, at Call of Duty ikke engang kommer i nærheden af Battlefields rent grafikmæssigt. Grafikken i den her trailer for Battlefield er utrolig imponerende, og det er ikke bare fordi det er en trailer, fordi der står nemlig Game Engine Footage, hvilket vil sige, at den grafikstandard, vi ser i traileren, kan vi nok godt forvente at se i cutscenes i hvert fald, og formentlig også i store dele af singleplayeren. Og så i multiplayeren vil den nok ikke være helt lige så god som i traileren, men bør stadigvæk være rigtig flot, som Battlefield altid har været det. Men det store spørgsmål er jo så, om Battlefield kommer til at slå Call of Duty i år, og det tror jeg faktisk, de har gode muligheder for. De har i hvert fald aldrig haft en så god forudsætning for det, som de har i år. En ting, man bare lige skal huske, er, at Battlefields gameplay er ret anderledes fra Call of Duty's. Så alle dem, der siger, at de dropper cut nu og hopper over til Battlefield, skal lige huske på, at de to spil tilbyder meget forskellige gameplay. Call of Duty har altid været mere fast-paced og foregår på meget mindre baner med færre spillere, og ting som killstreaks og perks er jo heller ikke tilgængelige i Battlefield. Det som Battlefield derimod har er større baner med flere spillere i kampene, det er diverse køretøjer som for eksempel tanks og fly, og som vi også kommer til at se i år. Ja, det tyder endda på, at der kommer heste med i multiplayer-delen, hvilket jeg synes virker super fedt. Så det kan godt være, at Battlefield på nuværende tidspunkt virker mere indbydende. De har trods alt opfyldt store ønsker om et spil i fortiden, som oven i købet ser rigtig godt ud, og med en virkelig, virkelig imponerende grafik. Men man skal lige huske på, at den gameplay-oplevelse, du får i Battlefield, ikke er den samme som hos Call of Duty. Så derfor kan det meget vel være, at man ender med at foretrække Infinite Warfare, på trods af tidsperioden, langt fra af hvad man vil have foretrukket. Men lige nu står jeg lidt i en situation, hvor jeg er super spændt på at se gameplay for de to spil, så jeg bedre kan tage stilling til, hvad der ser bedst ud. Men hvis jeg skulle lave en top 3 af de, ja, Call of Battlefield-spil, jeg er mest hype på i år, vil det lige nu være Battlefield 1 på førstepladsen, Call of Duty 4 Remastered på anden pladsen, og så Infinite Warfare på tredje pladsen. Men lad mig da endelig høre nede i kommentarerne, hvordan din top 3 liste over de her spil vil se ud. Også bare helt generelt dine tanker om Battlefield 1 vil jeg super gerne høre. Men det var alt for den her video. Husk at klikke like på den, hvis du nød den og synes Battlefield ser fedt ud. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej hej.